Jamen, så vil jeg også benytte lejligheden til at sige på, og nu har jeg været op i dag tidligere og talt til medarbejderne. Jeg kommer alligevel til at sige nogle af tingene igen. Det er jo rigtigt, hvad Lars han siger. 5 år, 9 måneder og 30 dage. Det er længere tid end 2. verdenskrig, og det kan være, det for nogen, det føles længere. Men det har det ikke gjort for mig. Jeg har haft en fantastisk tid her i ministeriet. Jeg har oplevet mere, end mange mennesker oplever i et helt liv. Noget af det, som er helt fantastisk at blive forsvarsminister, det er selvfølgelig, at man oplever nogle utrolig engagerede mennesker. Og de beslutninger, man i dagligdagen er inde omkring, det er jo mennesker eller beslutninger, som betyder helt bogstaveligt noget omkring liv og død for andre mennesker. Og det gør, at man bliver til stadig mindet om og gør sig umage hver eneste dag. Og jeg har haft nogle fantastiske folk i huset her, som du nu overtager. Og jeg kommer til sådan set at se på, hvad der ligger foran dig, Gitte, du skal til, ved godt, det hedder et EU-møde i Spanien. Det er faktisk på Mallorca. Det lyder bedre. Her allerede onsdag torsdag, du skal til USA på lørdag. Jeg sad faktisk og så det på programmet, så blev helt misundelig. Jeg må hellere søge dit job, for det vil jeg egentlig gerne have på den tur. Men du, der venter dig nogle helt utrolige spændende oplevelser. Du vil komme i berøring med mange dedikerede mennesker. Det er sådan, at forsvarets ansatte i ministeriet er langt bedre end sit ry. Derhen i, at de mennesker, der sidder herinde, jo alle sammen har været udsendt eller risikerer at blive udsendt. Og derfor er de menneskers beslutninger og deres indstilling til dig jo dybt præget af, at de selv er ansat i forsvaret, de selv måske næste gang skal til Afghanistan. Og derfor er deres engagement i de sårede soldater og i de familier til de dræbte, er jo kommer lige fra hjertet af, fordi næste gang er det nogen her fra ministeriet, der er ude og som risikerer deres liv. Så derfor ved jeg, at du også har et stort hjerte for de her soldater. Jeg har selv set det, når jeg har været med derude. Og derfor er jeg helt tryg ved, at den stafet også bliver givet videre til dig. Du kan være helt sikker på, at de mennesker her i huset, de er helt oprigtige, vil gå helt hjertet ind i de arbejde, og de vil gøre alt, hvad de kan for at hjælpe og støtte dig i de mange tunge og svære beslutninger, der desværre også følger med ved at være forsvarsminister. Du kommer ud på en joyride, du aldrig har prøvet før. Du får nogle fantastiske oplevelser. Jeg plejer altid at sige med et glimt i øjet, at man skal altid huske at sige til sig selv, at man går i seng om aftenen. Der er en dag mindre, til det holder op. Og det sagde jeg også til mig selv i går, og i dag så holder det op. Men det skal jo ikke tage fornøjelsen væk fra de oplevelser, jeg har haft. Jeg sad og regnede det sammen en dag. Jeg har været i en flymaskine mellem 3 og 4 måneder non-stop. Jeg har været i udlandet i mere end et år. Det har været en fornøjelse at få lov at være minister i de her år. Spændende år. Men også at få lov til at være minister for så mange mennesker, som brænder for det, de laver. Og det gør de i mit ressortområde, eller dit er det nu. Nå, en lille ting i det, kan du have? Det var her. Se, det er jo sådan en maskulin verden, du kommer ind i, og derfor, det kan godt ske, at den her lille nål her, den er lavet til jakkesæt, men det er sgu lige meget, den skal du til at gå med nu. STSOP, den der viser, man støtter soldaterne. Jeg ved på ministerbilen, der er der den her, støt vores soldater. Men nu ved jeg jo ikke, hvad der er, Thomas har på jeres private bil. Prøv at være sikker på, at I er ordentligt klædt på, så får du den her til din bil. Nu sætter vi den her i. Det synes jeg er meget rigtig god idé. Sådan. Og så kan du sige til kollegaerne i regeringen, der kan de også godt begynde at gå med, at de har fået en af dem alle sammen. Så der er ikke nogen undskyldning for ikke at gå med. Så får du den her. Jo, tak. Og så er der skrevet en fabelagtig god bog om Danmarks krigshistorie. Jeg har ikke læst den fra ind til anden endnu, men kun i uddrag. Men nu får du jo så også en 3-4 måneder af flyvemaskinen, alt efter hvor længe du beslutter dig for at blive. Og der kan du så passende læse lidt om Danmarks krigshistorie. Først fra 700 til 1814, og så fra 1814 frem til i dag. Det er fabelagtig velskrevet bog, og jeg håber, du får glæde af den. Det er i hvert fald nogen, der viser, hvad det er for en udvikling, dansk forsvar har været igennem. Så vil jeg ønske dig alt muligt held og lykke, både professionelt og på din private front. Og jeg ved, du får en kæmpe oplevelse. Jeg glæder mig til at følge dig. Og så vil jeg en gang imellem, så vil jeg føle med dig, og en gang imellem, så vil jeg være misundelig på dig. Og jeg starter med at være misundelig på dig, hvis jeg venter dig i min læske.